spikes kept. Leo. Okay, come. Yeah. Yeah. The air hoose. Yeah. That's the one. That's the one. Wow, hvor er det, Jake Haven? Ej, det er kæmpe. Det er virkelig lækkert. Hvad så? Han lagt mig ned. Han er ikke det. Kan jeg hjælpe med noget? Nej, det er okay. Ej, det er en lækker stue. Lækker stue, mand. Prøv at tjekke den her. Er I søde at gå nu? Hvad du her? Det bestemmer du jo ikke. Det er jo ikke dit hus. Skat. Nu må du altså gå. Ja. Altså, det er åbent hus. Vi har alle sammen lov til at være her. Gå nu. Thank you.